Og så... Hvad sker der? Christian, hvad sker der? Christian! Christian! Ring efter en ambulance eller et eller andet. 112! Hvad sker der? Hey, han bløder. Ej, det er vist noget med, at man skal ikke ringe 112 nu om dagen. Det er jo den nye her i de nye år. Fuldstændig ligeglad med, hvor du ringer hen. Det er akut. Man skal ikke ringe til akuttelefon. Hvad nummer har akuttelefonen? Hvor skulle jeg vide det fra? Bare få noget hjælp. Det er vist nok 1813. Og vi ringer til akuttelefonen. Det er helt galt med ham i dag. Åh, det bløder. Velkommen til Region Hovedstadens akuttelefon 1813. Bemærk, at telefonsamtalen bliver optaget og gemt med henblik på dokumentation og kvalitetssikring. Akuttelefonen, det er Charlotte. Ja, goddag, det er Christian Roskær. Jeg er to... Et øjeblik. Lige et øjeblik. Ja. Jamen... Lad hvor bare vi kom fra. Ja, netop bare. Ja, det er det rigtigt. Han er simpelthen så lidt speciel. Hallo. Det var det, jeg sagde til dig. Han er da hyggelig og sådan noget, ikke også? Men han har en mærkelig ting, han går gør. Det er fuldstændig rigtigt. Kuku. Jeg har altså... Lige der er altså, der er nogen, der bløder af og har brug for hjælp. Hallo. Jeg sagde et øjeblik. Jamen, der er blod ud over det hele, og altså, kom... Hallo. Et øjeblik. Jeg skal have hjælp. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det her arbejde. Det er så åndssvagt. Det er en klima. Ja, hvor er vi kommet fra? Var det Michael? Jamen, hallo? Ulla, altså, han bliver ved ham der. Jeg skal lige have stoppet den nar. Altså, han bliver ved med at sidde og råbe og skrige. Du kan da ikke sidde der og snakke privat, når jeg skal... Altså, hallo? Jeg har brug for hjælp. Hallo? Det er akuttelefonen, ja. Det er Charlotte. Et øjeblik. Du kan da ikke... Ej. Jamen... Ja. Hallo? Er det akuttelefonen, eller hvad? Ja, hvad så, din røv? Hvad vil du? Jeg har brug for hjælp! Nå, hjælp. Nå, for søren. Ja, så kan man bare se. Men du er vel egentlig ikke den eneste her på jordkloden, der lige har brug for lidt opmærksomhed lige nu, vel? Ej. Jamen, tror du kun, det er dig, det handler om? Jeg er jo kommet til skade. Altså, jeg skal jo have noget hjælp. Er det ikke akuttelefonen, måske? Altså, jeg skal snakke med en læge, der har blod ud over det hele, og... Åh, gud. Jamen, der kan man bare se. En af de mange. Akuttelefonen 1813, hvis du har brug for hjælp. Godmorgen, Aarhus. På GoFM.